Hey dudes, det kom Gene her, og velkommen til 100 års spillet, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lidt vedtaget for min. Den er rigtig, rigtig god, og vi starter fra og 0, og så gælder det om at træffe de rigtige valg og nå hele vejen til 100 år, som af en eller anden grund er max. Hvis man træffer et forkert valg undervejs, så dør man og skal starte forfra, tror jeg. Jeg håber lidt, der kommer nogle checkpoints, vi kan køre til på en eller anden måde. Men vi starter med at være en lille slange i undfangelsens øjeblik. Og første opgave bliver... Er det den røde eller den grønne, vi skal ramme? Den røde. Den røde. Perfekt. Det gælder om at dræbe ægget, åbenbart. Perfekt. Vi har dræbt ægget i 2 slag. Og så skal vi vælge, hvad for en baby vi vil være. Kan jeg være en pige på nogen måde? Det kan jeg åbenbart ikke, eller hvad? Den dreng, der ligner mig mest, det er nok den der, som ligner, at han er i fare for at gå i ild, hvis han går ud i solen. Det vil sige, vi tager... Det er mig. Det der, det er mig. Altså, hvis jeg ser sol, så... Ja, så brænder jeg. Så hvad skal vi æde? Gertim. Jeg er sikker på, at det bliver det nye navn. Det har jeg lige copyright på Gertim. Jeg ved ikke, om der er mange, der er ude, der hedder Gertim. Hvis du hedder Gertim, så skriv det i kommentarerne. Det er noget, jeg glæder mig til at høre fra dig. Så det er vores navn nu. Og så starter spillet. Første bane, vi kravler. Okay, we got... Der er stjerne derovre. Hvad kan vi med den? Første år. Ah, vi skal træffe et valg. Vi skal træffe et valg. Far? Okay, far. Han vil lege. Mor vil også lege. Okay, de vil begge to lege. Jeg tænker lidt, at... Far, det er jo meget sjovt, men mor har mad, sådan, så jeg ved ikke. Vi prøver, far. Vi prøver, far. Far, vi er klar. Hvad sker? Vi kravler over til far. Altså, hallo, hvad sker der? What? What the crap? Vi tager moren. Det er helt fint med mig. Altså, nu tager vi bare moren. Så, men... Skal vi... What? Okay. Hun har mad. Ikke også? Slap af. Har du aldrig set en baby få mad før? Alle sammen bare køl ned, ikke også? Vi er nået til år 2. Det betyder, at nu kan vi gå. Se bare der. Se bare der. Vi kan gå. Vi bruger ikke længere sut, åbenbart. Very nice. Oh god, skal... Oh god. Oh god, hvis jeg bliver ramt af noget som helst der, så er det slut, eller hvad? Ej, vi kører, vi kører, vi kører. Vi kunne være blevet kørt over, mor. Hvad er det for en livsfarlig legeplads, du har lavet til os, mand? Jesus. Okay, fint. Hvorfor kravler vi? Var vi ikke lige blevet enige om, jeg kunne gå? Okay, nu har jeg fået tøj på. Det er først, når man bliver 3 år, så kan man få tøj på. Vi kravler stadig. Vi er 3 år gamle, vi kravler stadig. Vi kan gå! Vi kan gå! Skal vi have... Okay, hvad tror vi, han vil have? Ridderen eller vasen? Jeg tænker, ridderen det er det oplagte valg. Men han ligner en dreng, der godt kunne tænke sig en vase. Jeg tror, det er sådan et spil, hvor nogle gange så skal man vælge det åbenlyst forkerte, fordi det er det rigtige. I kan også se... Så kom der en reklame. Okay. Jeg er lidt tvivl. Jeg har lige dræbt den før. Vi tager legetøjsridderen så i stedet for, ikke også? Det virker som det sikre valg. Hvis far træder på den, så får han bare ondt i fødderne, ikke også? Jeg har ødelagt din mint condition Warhammer 40.000 et eller andet. Ah! Han bare kigger ham i øjnene, mens han dræber hans ting. Ja, okay. Så stjernen gør hvad? Og hvorfor i al syv søren kravler vi stadig? Usynlig baby. Vi er blevet en lille smule ældre nu. Vi er blevet en lille smule ældre. Vi skal træffe et valg nu. Det er frokosttid. Ja, det er så fint. Der sidder hende pigen bag mig. Er vi ikke enige om, vi er 6 år lige nu? Vi er nu tændt på frokost. Ja, så klapper vi. Så spiser vi frokost sammen herovre. Hvorfor ser du ud som en kæmpe pakke cigaretter med til frokost? Vi er 6 eller 7 år gamle nu. Vi løber, og vi har en kæreste, og vi går i skole. Der er noget galt. Det er noget... Okay. Og mor er sur. Mor er sur. Er det mig? Det er ikke mig, der er skidt det der toilet fuldstændig smadret. Skal jeg gøre det her rent? Det er mame ikke i orden, mand. Okay. Nu er vi åbenbart gamle. Jeg har en kæreste. Jeg har ikke tid til det der, mor. Goddammit. Bagpå. Hvem renser nogensinde toilet bagpå? Jeg håber ikke, det er lort det hele. Done and done. Very nice. Yes, okay. Vi er enige om, hvis jeg går til højre her, så slutter livet derovre, ikke også? Vi får se. Hvad skal vi nu? Jeg kan ikke vælge, hvilken vej jeg skal gå. Ah, hvor dejligt. Ah, hvor skønt. Jeg er på fisketur med min far. Der er nogen derovre. Er de... de har brug for hjælp. Fishing or join them. Jeg tror, de har brug for hjælp. Okay, de har ikke brug for hjælp. De leger bare. Så jeg har bare disset min far ind i skoven for at lege med nogle fremmede børn. Er det en hej, det der?
at det er en hej, det der. What the crap? What the crap? What the crap? Altså, hallo. Okay, vi er ikke døde. Vi er blevet spist af en hval. Vi er alle sammen okay. Vi er alle sammen fine. Vi bygger en tømmerflåde. Det er en super god idé. Vi er nede i en hval, og vi bygger en tømmerflåde. Eller skal vi kille den? Vi killer den. Vi killer den med fjeren. Det er det, vi gør. Okay, alle sammen. Jeg havde en fjer. I vil ikke spørge mig, hvor jeg havde den henne. Gucci Bicilli. Han har gjort det. Jeg har reddet den. Det er så fint. Okay, så er vi så 8 år gamle. Vi er allerede blevet spist af en hval, og vi har fået en kæreste, og vi har formentlig også disset hende igen, fordi vi ikke set hende siden. Nu skal vi fange alle sammen. Fanget! Fanget! Åh, oh, kom her. Fanget! Åh, oh, kom her. Hvor skal den? Kom her. Kom her! We did it. Så hvis jeg ikke har fanget alle, så vil vi gå den anden vej, eller hvad? Did it. Det er Halloween. Jeg tror, det er Halloween i hvert fald. Så skal vi klæde os ud som en banan eller en klovn. De er begge to dumme. Klovnen synes jeg er bedst, men jeg er bange for, at der er nogen, der ikke kan lide klovne. Og så smadrer de ham bare. Det finder jeg ud af nu. Vi er i hvert fald en klovn nu. Åh nej, der er en anden klovn også. Whoopi! Okay, så går vi så sammen. Fordi vi er begge to, vi er to klovne og en... Mrs. Van... Oh. Okay, så blev vi så slået i gulvet af vampyr Batman. Goddammit, var det fordi vi var clown? Han troede vi var jokeren. Så er vi i stedet for en banan, ikke også? Så er det den, så er det, det andet barn, der bliver slået ned. Ikke mig. Så er hun en jordbær. Okay, okay, så nu er vi så begge to frugter eller noget? Jordbær teknisk set en nød. Så går vi her da. Rimelig spooky. Okay, nice house eller spooky house? Vi skal ind i spooky house. Det er der, de har lidt god slik. Det er det, jeg sagde. Spooky House har alt det gode slik. Jeg ved ikke, hvad vedkommende er klædt ud, så vi havde lidt gode slik i hvert fald. Bane nummer 10. Vi lærer at svømme nu. Så... okay, så er der sådan en baby, der bare svømmer helt sindssygt. Prøv lige at... Okay, skal vi blive ved med at træne, eller skal vi... Vi bliver ved med at træne. En time senere. Sådan, here we go. Prøv at se ham. Han er sådan... Hej, ses baby! Ses baby! Let's go. Oh. Er noget galt med den der? Skal jeg gøre den her ren nu? Oh my god. Hvorfor er det mig, der skal gøre alt det her ren, altså? Powerwash simulator, jeg skal komme efter, mand. Det her er meget fedt. Jeg ved ikke, om jeg skal blive ved, eller hvad. Jeg har kun lavet en 33%. Next. Ah, så tager vi den for... Okay, fint nok. Altså, jeg kunne forstå det, hvis det var mig, der havde lavet alt det her graffiti på bilen. Men det mindes jeg ikke at have gjort. Så jeg ved ikke helt, hvorfor det her har noget med mig at gøre. There we go. Ding. Ding. Han har gjort det perfekt. 100%. Og nu får vi bilen, ikke også? For vi fik ikke bilen. Men med bane 12 står vi endnu en gang over for en crossroad. Vi vil gerne til venstre, men vi ved ikke, hvad for et valg, der er det rigtige at tage for at gå til venstre. Er det en konfirmation? Det er en konfirmation! Okay, så vi vil gerne have... Vi vil gerne bede for verdens fred. Eller tror vi ikke på Gud? Vi tror ikke på Gud. Nej. Vi prøver... Okay. Rul nu. Jeg tager det tilbage igen. Jeg tror på Gud! Åh! Jeg kunne have været død! Jeg blev reddet af min ikke-tro på Gud, tror jeg. Haha! Åh, det var den rigtige vej at gå! Se du der! Flot ung fyr. Han er 13 år gammel nu. Det er nu, han skulle have den der kæreste, han spiste frokost med tidligere. Hvad blev der af hende overhovedet? Tilbage i skolen. Like the hero he is. Åh, oh, hvorfor løber ham der? Skal vi efter ham, eller? Skal vi smadre ham? Åh! Oh. Oh! Fight! Hvordan? Du skal ikke finde dig noget som helst, mand. Okay, tap to punch. Let's go. Vi går efter noget. Der! Perfect! 1-3! One hit wonder, man. Det er ikke op, sådan. Og så fik han også pigen. Han er den sejeste teenager nogensinde. Åh, jeg er helt oppe at køre. Han er så sej. Okay. Reach your girl. Okay, hvordan gør det? Jeg skal nå hen til min... Og sådan nu. We got this. Okay, hvor er du? Okay, I'm gonna reach my girl, man. Giv mig det kys. Jeg er ikke sikker på, hun vil. Jeg tror godt, hun vil. Det er deres begge tos første kys. Åh, hvor fantastisk. Hvor smukt. Hvor vidunderligt. Nu er vi 15. Hvad skal du ske nu? Nej. Det er for tid. Du har lige fået dit første kys. Vi er ikke nået dertil nu. Vel? Hvorfor er du så træt? Skal vi gå i skole, eller skal vi tage en pjekkedag?
Ved du hvad? Hvis man er meget træt, og det skal jeg ikke sige til jeres forældre, jeg har sagt, for så skriver de bare til mig på Facebook. Hvis man er meget træt, så kan jeg pjekke dag. Jeg tog nogle gange pjekke dag. Jeg tager en pjekke dag. Så tager vi i skoven. Okay, jeg vil blive hjemme og spille computer. Det er overhovedet ikke ligesom det, jeg ville have gjort. Vi tager i skoven, møder vores venner. Det er så fedt. Godt at se jer. Hvad? Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Er det min kæreste? Ja, det er min kæreste og vores fælles venner. Det er så fedt. Så tager vi ud i skoven. Bare der ikke kommer en UFO. Jeg går mok, hvis der kommer en UFO og smadrer os. Det var det rigtige valg. Hvorfor var det det? Okay, nu er vi 16 år. I ved, hvad det betyder. Så må man køre bil i USA. Det er det, det betyder. Okay, hvad er vi i skovsøen nu? Jeg ved ikke. Jeg står og skændes med min kæ... Hvad? Okay, jeg er glad for, at du hørte det. Jeg er glad for, at der var et plask. Okay, hvis du gør det, gør jeg det også. Hvis du ikke gør det, så... Okay, jeg skal gøre det, før du gør... Jeg jumper. Let's go! Woo! Vi gør det sammen! Vi gør det sammen, som det kærestepar, vi er. Hey! Alle er glade, og der kommer ikke nogen hejer ud af os. Fedt, mand! Oh, yeah! Giv mig nogle muller! Okay, jeg finder en... Der er mange veje at gå her. Jeg tror, hvis vi går lige ud, så ser det ud, som om den slutter der, gør det ikke? Okay, men det kan også være så fejl. Jeg vil gerne ikke lige ud i hvert fald. Hvad for en vej kan vi gå her? Okay, vi sidder på vores telefon. Vi skal træffe et fornuftigt valg. Hvad kigger du på din telefon? Han er på Tinder. Hvad blev der af din kæreste? Du lige sprunget ud over klipper og sådan noget, mand. Okay, Michelle på 22. Jeg ved ikke, Michelle. Jeg synes, du har meget lidt tøj på. Jeg er ked af det. Det bliver nej. Okay, Alice på 19. Hun er lidt ældre end nej. Lidt ældre. Er du sikker? Ja. Okay. Vi vælger bare, eller hvad? Vi er 20, hun er 19. Ved du, det er passende. Okay, vi skal ikke lige ud nu. Vi skal den her vej. Okay, vi er i hvert fald blevet 21 nu. Very nice. Nej, rulletrapper. Pellegrin Melina. Nej, du må selv købe... Okay, du må gerne på mærken. Så danser vi. Yeah, så kører vi tøj sammen. Yeah. Vi kører kaffe. nej. Hvad er det, du gerne vil have? Er det en arm? Nej. $20,000! Okay, jeg vil bare sige, hvis du skal købe en forlovelsesring til din kæreste, jeg siger ikke, den skal koste $20,000, men den skal helt sikkert ikke koste $100. Jeg kan ikke købe den. Jeg kan kun købe den til 100. Hvorfor det? Så vil jeg hellere lade være. Så vil jeg lade vente. Se, det var lige præcis den reaktion, jeg havde regnet med. Og mindst så har du stadig $100. Så hvorfor bliver han til en gammel dame lige pludselig? Du skal ikke sige woohoo, der er ikke noget woohoo over. man. Okay, men hvem har også så mange penge, når man er 21? Jeg siger ikke, at din ring skal koste vildt meget. Jeg siger bare, at den skal i hvert fald koste mere end 1000 kroner. Altså, come on. Så står vi så her. Jeg tror ikke, vi har nogen kæreste mere. Jeg siger det bare. Jeg ved ikke, om vi skal på Tinder igen nu. Okay, vi snakker sammen. Hey, vil du ses? Nej. Og så, vi skal ikke blive ved med at skrive til hende, hvis hun ikke svarer. Så, kan vi ikke lade være med at blive ved med at skrive til hende? Hun er tydeligvis ikke interesseret. How you doing? Jeg vil ikke blive ved med at skrive. Get lost. Okay, hun gider ikke mere, vel? Forstår det? Du kan ringe til $100. Hvorfor kunne jeg ikke vælge den til $20,000? Okay, så tyrer du den telefoner på mig til. Oh my god! Okay. Han blev overrasket. Der står jump eller make up. Jump. Han tænkte sig at slutte det her. Make up. Men du er nødt til at... Han overvejer at slutte det hele her. Du er nødt til at... Okay, skriv lige til hende igen. Det er en god idé. Skriv til hende igen. Hvad er det værste, der kan ske? Hvorfor står du op på den her klippe? Jeg prøver mig ikke om det. Hey. Ring til hende. jeg tror ikke, det her folk kommer til at gå super godt. Okay, det mindste så er vi blevet 23. Det er mere, end jeg havde regnet med, vi ville blive. Lad os bare sige sådan. Vi er blevet kærester igen. Jeg skal bare spare mere end $100 sammen. Nej. Ham der, han har $20,000. Okay, hun er ikke de $100 svær alligevel. Glem det. Find a job. Du finder et job, og så er det slut med hende der. Ved du hvad, det skal du ikke tænke på. Det var for det bedste. Ja, woohoo, mand. Det vil jeg også sige der. Woohoo. Så er vi blevet 25 år. Vi har måske... Jeg ved ikke, om vi skal til at finde et job, når vi har fundet et job. Men det er på tide at få... Okay, vi er på vej hen her. Med en kop kaffe, der kan svæve en lille smule. Hey. Hvorfor lægger han bare alt på alt, hvad han ser? Branka. Det betyder, at den er brændt på.
Hun er ikke interesseret i den kaffe i hvert fald. Okay. Punch her. Nej, det er din chef. Vi er flinke, så gør vi rent. Det... What? Hvad laver hun? Du skal ikke træde på mig. Woohoo. Du skal ikke se... Du er lige blevet trådt på af din chef. Du skal ikke sige woohoo. Han er eddermame for livsglæder med. Okay, nu er du ondt i maven. Nu er hun også blevet gravid. Okay, vi kan enten gå ud på mændenes toilet, eller vi kan se en reklame og gå ud på pigernes toilet. Jeg har altid godt kunne tænke mig at se, hvordan det ser ud på pigernes toilet. Jeg forestiller mig, der er sådan marmor og guldbelagte håndvaske. Jeg forestiller mig, der er fantastisk derude, der dufter af violer, uanset hvad der sker derude. Jeg forestiller mig, der er vildt fantastisk, fordi ude på herretoilettet, der er rimelig klamt. Lad os bare sige sådan. Okay, vi skynder os ud på pigernes toilet. Jeg tror, pigernes toilet er... hold op. Jamen, vi er ked af det, men jeg... nej! Hvorfor så min reklame bare for at fejle? Det tager lidt. Vi tager mændenes toilet, hvor vi hører hjemme. Jeg forestiller mig bare, der sikkert er kø derude eller et eller andet. Det var der ikke. Vi kan enten tisse i urinalen, eller vi kan banke på. Man banker ikke på, når der sidder en. Det var bare at sige, det gør du bare ikke. Du banker ikke på. Vi tisser i... Han skulle ikke tisse. Ja, forsigtig, herovre, vi har lige lavet en kæmpe lort i urinalen. Vi er 29 år. En stor beslutning foran os. Jeg ved ikke, hvilken vej, der er den bedste at gå her. En stor beslutning. Jeg forestiller mig, det er nu noget... skal vi have den der? Eller skal vi have den der? Ja. Den blå koster 100.000, den hvide koster 150.000. Vi kan købe begge to. Vi ved, at hende, vores ekskone, hun var vild med den hvide. Men vi vil ikke have hende tilbage. Vel, vi er interesseret i noget helt andet. Vi kører den blå. Vi kører den blå. Sådan, mand. Vores 30 års fødselsdag. Yeah, let's go. Så kører vi vores nye fede blå bil. Sådan. Ja, der kommer hende der. Hende er vi lige... Vi er ikke interesseret i hende. Hvad så? Lige præcis. Det var det, vi ville have. Yes. Hvis vi havde taget den anden bil... Så har vi sikkert bare fået hende tilbage, og så har vi hængt på hende igen. Og hun er forfærdelig. Nu har jeg ved ikke... Ja, vi har et hus også og alt muligt. Oh my god, hvad? Hvad er der sket med den? Og den er bare beskidt. Nu skal bare... Rolig nu. Den her gang er det vores egen bil, vi vasker. Sådan. Jeg tror muligvis, det her er de sjoveste minigames, der nogensinde er lavet i et mobilspil. Jeg hygger mig så meget med det. Det er så fedt. Der er hverken tid på eller noget som helst. Man kan ikke fejle det her. Man skal bare gøre det. Det virker dumt. Den står perfekt, som da vi købte den for 2 år siden. Og nu er vi nået 32, og igen står vi foran et valg. Den anden vej leder til 2 andre valg. Spændende. Hey dig der. Hvem er mig? Hvem er du snakker til? Kan du så komme herover? Ligner en, der selv bestemmer, om jeg kommer derover, eller? Men det gør det. Jeg er da nysgerrig. Min kaffemaskine derhjemme er gået i stykker. Det er min chef, det er det, ikke? Okay. Kan du komme over senere og fikse den? Jeg ved ikke noget om kaffemaskiner. Det er bare at sige. Men jeg... Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Jeg har fået fikset din kaffemaskine. Hvad så? Hvor er kaffemaskinen henne? Der er ikke nogen, der siger noget. Der er ikke nogen, der gør noget. Men er den rent faktisk gået i stykker? Jeg troede, det var kode for noget... Altså, du har ikke engang strømpe på. Hvad er der i det for mig lige nu? Jeg ved da ikke noget om din kaffemaskine. En time senere. Virker den nu? Please, den virker. Virker den nu? Dame? Dame? Okay, hvor er hun henne? Hvorfor ser du så sur ud? Jeg har fikset din kaffemaskine. Jeg er færdig nu. Ja, den virker. What? Vil du give min ben en massage? Kan jeg sige nej? Det virker upassende. Jeg tror, hun er min chef. Det rigtige svar her er nej. Men jeg vil gerne se, hvad der sker, når man skal se en reklame, for det er altid noget særligt. Så det gør vi. Det gør vi. Jeg vil gerne massere dine ben. Du har ikke strømper på, så der lugter ikke af sure tær. Det er så fint. Værsgo, her er der en benmassage. Det er lige på lægmusklen. Det er bare skønt. Hvad gør du nu? Okay, så går det. Wow, det er en lang benmassage. Det var bare at sige. Okay, hun får stadig masseret ben. Det er stadig... De der lægmuskler, ikke også? De gør mega naller lige nu. Det siger jeg bare. Så går det lige 3 timer mere med det. Det er klart. Okay, så er hun færdig med at blive masseret der. Og tusind tak. Det var skønt lige at blive masseret. Desværre, så er det totalt upassende, at du masserer din chef... Så du fyrer nu. What? Det var dig, der... Jeg er fyret. Hun er fyret. Se du der, hvor ked af det er der. Hun er... Woohoo. Så får vi 2 valgmuligheder. Very nice. Vi er nået til nummer 33. Okay. Vi tager nummer 33. Der er mange valgmuligheder foran os her. Nummer 33. Nu er vi åbenbart... vi blev fyret jo. Så nu...
I stedet for at få et nyt job, så sætter vi os bare ned og begynder at take. Det er vores nye job. Det virker sådan dårligt. Kan du ikke finde et andet arbejde, så? Ja, du kan blive politibetjent. Hvordan bliver man politibetjent? Det kunne jeg godt tænke mig vide. Det er ulovligt at være hjemløs. Ja, okay. Slap af. Hvad er anholdt for at være hjemløs? Jeg kan se en reklame og take his gun. I'm gonna do it. I'm gonna take his gun. Hold da, lynhurtigt. Hvad vil du nu gøre? Hvad er betjent? Hvem var det, der anholdt? Skyder. Jeg er da ikke anholdt. Nu er jeg politibetjent. Hvorfor ligner den signalpistol? Ja, hvad vil du gøre med den her pistol nu? Den leder til nogle uheldige valg, gør den, ikke? Jeg ved ikke, at det er slow motion lige nu. Okay, det har de styr på. Okay, jeg tror vi... Jeg vil smide pistolen, sjov dig. Smid den. Smid pistolen. Læg den stille ned. Smid pistolen. Shoot dem eller surrender. Oh man. Okay. Men nu hvor der er så mange betjente, kan de så ikke forklare mig, hvordan jeg bliver politibetjent? Jeg ved ikke, slutter det så her, eller hvad? Hvad da? Vi kan flygte. Vi havde et fint liv, og nu er vi bare mega kriminelle. Hvordan, vi havde en kæreste. Take the car. I'm gonna drive my way, man. Men hvordan kan jeg tro... Altså... Sis! Nu er vi bare på flugt. Ja, woohoo. Du har valgt en kriminel løbebane. Det er så fedt. Slutter den her lige herovre? Der er 233, og så er der 51'er. Slutter den her herovre? Okay. Life on the run. Går godt indtil videre. Det går ikke så godt mere nu. Det er ikke så godt, det der. Det er ubehageligt. Det er ikke så rart. Den er ikke skudsikker. Han har også en pantorat. Det er... Flora eller turn left? Turn left. Ud i vandet. Det er det eneste rigtige. Altså, jeg var blevet ramt af en raket. Ikke også? Ja, woohoo! Det er nemlig rigtigt. Woohoo! Men nu er vi så på bunden af havet. Går ud fra. Ja, okay. Hvad var på bunden af et eller andet? Du er okay. Det vigtigste er, at du ikke går i panik. En spark døren op eller ødelægger ruden. I sådan en situation, der skal du ødelægge ruden. Fordi døren kan du formentlig ikke få op på grund af alt vandet. Men ruden, den åbnes... Jeg ved ikke. Det er ruden i hvert fald. Det er altid ruden. Let's go! Du skal spark! Okay. God damn it. Vi bruger døren. Let's go. Det er også fint nok. Jeg tror lige, der var et eller andet fedt dernede, var der ikke? Var der ikke en hule, mand? Der er så en hej. Skal vi svømme hurtigt, eller skal vi kæmpe? Vi kæmper. Du kan ikke svømme fra en hej. Du er nødt til at tæve den. Se, den lover. Det gjorde den ned med mig, ikke? Okay, vi svømmer i stedet for rigtig, rigtig hurtigt. Vi svømmer rigtig hurtigt. Der er et eller andet spændende nede på bunden, er der ikke? Der er noget dernede! Sagde det. Han har fundet en underjordisk skrotte. Der ser helt fantastisk ud. Men omvendt ser det ud, som om der ikke rigtig er mere herefter. Vi er blevet 50 år. Så er vi hernede. Vi kommer til et eller andet magisk land. Narnia. Hvordan endte vi her? Så er vi her for evigt, eller? Vi lever af fisk. Det ser ikke særlig rart ud. Og så drikker han, indtil der ikke er mere havvand. Fordi havvand kan man åbenbart drikke i den her verden. Var det det? Så bliver vi gamle her. Så dør vi her. Rip, 50 år gammel. Vi er $20 værd. Vi er kaffedreng. Happiness 40%. Okay, lad os lige prøve at se. Go back in time. Hvor langt tilbage kan vi gå? Så går vi tilbage til sidste sådan sted, hvor ens liv deler sig. Okay, så vi kan fortsætte herfra, hvis du kunne tænke dig at se mere. Vil du gerne se det med et mere 100 years? Så vil du vise dig super nemt. Tryk på like-knappen ned under dig, så bliver jeg så glad. Og så fortsætter vi bare, mand.